Hvad skal der foregå den 9. februar? Der skal sikkert foregå rigtig mange ting. Men i hvert fald så skal der være en workshop her på Ilse Medusa Fik, hvor de fleste ansatte og nogle studerende skal deltage. Og hvad skal det handle om? Det skal handle om undervisningsevaluering. Og det blev lidt den der kryds. Vi får de der skemaer udleveret. Overskriften der den 9. det er jo evaluering for læring. Og det er ligesom for at holde evalueringsperspektivet på sådan et konstruktivt læringsspor. Så det bliver sådan meget sådan lidt hyggeligt atmosfære, og lærerne deltager også, og ja. Og så sidder man så, og så har man en dagsorden. Der er nogle pædagogiske perspektiver i anvendelsen af evaluering, som pædagogisk forum har diskuteret, og som vi gerne prøver at få fingrene med i. Pædagogisk forum, det er en gruppe undervisere og ansatte ved Ilse Medusa Fik, som arbejder med undervisningsudvikling. Og derfor så kommer evalueringsworkshoppen også til at handle om evaluering som et redskab i undervisningen. Der er jo rigtig mange elever, der ikke rigtig forstår, hvordan universitetslivet generelt er. Pædagogisk forum har fået Hanne Leth Andersen fra RUC fra Danmark. Hun er rektor på RUC, men har rigtig god forstand på universitetspædagogik og på evalueringspraksis. Og hun kommer for at hjælpe os. Ja, faktisk så er hun professor i universitetspædagogik. Okay, så det er et fint besøg. Og så skal vi jo så snakke om, hvordan man gør det, og hvilke metoder man kan bruge i undervisningen, og måske hvilke metoder, der er særligt gode at bruge her ved vores universitet. Så vi ser frem til en rigtig god dag, hvor vi får ny viden og inspiration, deler hinandens erfaringer og måske får nogle rigtig gode idéer til, hvordan vi skal evaluere her fremover. Så får vi de der, som vi lige skal udfylde, og så er det det. Men nogle gange så bliver det klemt. Ja. Men det er også måske, fordi vi er en lille afdeling, og vi kan snakke direkte med vores undervisere.